til dagens kamp i Dameligaen mellem hjemmeholdet Hørsholm 79ers og vores gæster fra BK Amager. Og det er jo en kamp, hvor den øjeblikkelige nummer 4, nemlig Hørsholm, spiller mod nummer 3 i stillingen BK Amager. Og de to hold har sådan set vundet og tabt på en måde lige mange kampe. Hørsholm har en kamp mindre og 2 point mindre. Det får vi så se, om Hørsholm kan indhente i dag. De spiller om de øverste placeringer, men samtidig om sikkerhed for ikke at ryge ned som nummer 5. Selvom BK Amager som Danmarksmestre sidste år, skal vi sige, jo har gode erfaringer med 5. pladsen. Og vi præsenterer så vores gæster. Det er nummer 4, Line Erlandsen. Nummer 5, Natalie Lund. Nummer 6, Rikke Andersen. 7, Maria Brask. 8, Christina Ågaard. 9, Katarina Palm. 10, Sydney Scott. 11, Anna Vejlin. 12, Lotte Tobiasen. 13, Ida Madsen. 14 og anfører Susie Kruse. Nummer 15, Maria Dinesen. Coach er Tove Høgh, assisteret af Johan Nordens og Anne-Mette Tønnesen. For Hørsholm 79ers stiller følgende. Nummer 4, Line Picnic, sponsoreret investering og tryghed. Nummer 5, Heder Stik, Finansgruppen. Nummer 6, Anatorius, TVC Wine. Nummer 7, Maiken Rask. Nummer 9, Malene Lindholm, Nejvin Bøgeno. Nummer 10, Laura Kofod, VKR. Nummer 11, Karoline Friis, Center for Rygkirurgi. Nummer 12 og anfører, Katrine Horskov, Deloitte. Nummer 13, Therese Demann, Nordea. 14, Rik Rødder, Unik Optik. Og nummer 15, Sofie Gilling, tandlægerne Gilling. Coach er Johan Lindbom, assisteret af Mogens Thyssen og støttet af Ola Tørs, Jan Demann og Torben Picnic. Og kampens dommer sidst, men ikke mindst, er Brian Bamborg og Carsten V. Jensen.